I den her video der vil jeg vise, hvordan man med et molekylbyggesæt kan illustrere ringlukning af delkose. Så man skal selvfølgelig starte med at have et og så skal man starte med at bryde aldehydet, der sidder på karbon nummer 1 op, sådan så at vi kan få flyttet et af de hydrogener, der sidder hen på karbon nummer 5 hydroxogruppe, hen på karbon nummer 1. Fordi noget af det, vi skal have gjort, er, at vi skal have etableret en hydroxogruppe på karbon 1. På karbon nummer 5, der har vi jo så et oxygen, der sidder nu, og er direkte klar til at lave den her oxygenbro, der forbinder carbon 1 og carbon 5, således her. Og så har man i virkeligheden lavet sin ringlukning, og hvis man så flader molekylet lidt ud, så er det lidt nemmere at se, at det matcher med, hvordan at vores forskellige bindinger de sidder på Harworth-projektionen. Og kigger man på dem en af gangen, så vil man kunne starte med at se, at henne på carbon 1, der har vi altså fået etableret en hydroxogruppe, som jo før var et aldehyd, Kigger man på carbon 2, så kan man se, at der sidder hydroxygruppen nedad, det matcher med, at i fysioprojektionen sidder den til højre. På karbon 3, der vender hydroxygruppen opad, det matcher med, at den sidder til venstre i fysioprojektionen. På karbon 4, der sidder hydroxygruppen nedad, og på carbon 5, der kan man jo ikke se hydroxygruppen, men man kan se, at karbon nummer 6 vender opad, så vi har altså med d at gøre.